Så er der nemlig lukket op. Jeg husker at strække ud fra nu af. At du har det sjovt, hva'? Filmer du? Hvorfor har du nogle blå ører? Det er fordi, det gør ondt. Ja, mand. Jeg kunne tænke på, hvor lidt kræk, for jeg er tilbage helt i mine hænder nu. Jeg er glad for det. Hvordan ville det ikke have været? Det siger, hvordan ville det ikke have været tirsdag morgen? Krafthelvede. Jeg er klar over det. Så, det var første halvleg. Må jeg begynde at græde nu? Skal du have ben og bide i? Ja. Ej, det burde være venstre, der er værst. Det kan da godt ske. Mener du det samme? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det kan jeg egentlig godt forstå. Jeg tror da, du har en hyggeprins, der sidder derinde. Hvad betød det? Hvad? Hvad betød det? At du havde en hyggeprins derinde? Ja. Det betyder den der. Den der. Den? Okay. Den der. ja. Det kalder en hyggeprins. Ja, det kan jeg godt forstå da. Den er rigtig hyggelig, den der. Ja, det kan jeg mærke. Og gå væk. Jeg synes, du sagde jo højre ben nu. Jeg tror, jeg tog fejl. Hvad med den der? Au. Hvad? Ah. Ej, det er det. Nu var jeg ikke længere med at sige, mor! Nej. Nej! Ellers så går vi bare ned og kigger over til det. Jesus. Og så med de svanepissefingre, jeg har lige nu. Øj, det er jeg glad for. Fordi hvis han tog ordentligt fat, så tror jeg også, jeg vil ligge under teltet. Jeg synes faktisk tit, det er drengene, der var på hejsen. Det er ikke piger. Det er som jeg siger, i enhver mand, der findes en lille dreng, og jeg skal nok finde ham. Jeg har aldrig sagt ham imod. Hvad klub spiller I? I dommer. Vi dommer. Vi Det er dommer. et stort svin, kan du ikke se det? Jeg kunne ikke se bolden. Jeg kunne ikke se... Nå, jeg kunne se det. Jeg skal nok lige på siden af. Er det her noget, I skal gemme? Ja, det er bare sådan sjovt. Jeg bliver glad, hvis det er. Au. Jeg slår dig ihjel efter det her, baby. De der to er ikke meget. De er så gode. Nej, 109. Jeg har stået væk lige en kort og have derovre. Hvor du har det sjovt. Hva? Jeg slår dig. Hey, det var faktisk... Det var faktisk dejligt. Det skulle da se, det var første gang, jeg har set nogen, der får blå ører, eller violette ører. Altså, jeg gør nok helt... Jamen, jeg har et sjovt blodomløb. Ja, det må du være. Ja. Så,